Vi hedder Katrine og Maria, og vi vil gerne vise jer, hvordan man laver opgave 11.4. Opgaven handler om Annette Sommer, som ejer en frisørsalon i Thisted. Hun har igennem de seneste år haft en del kunder, som har været interesseret i at få foretaget ansigtsbehandlinger med videre. Annette har derfor i starten af 8 ansat en kosmetolog. Annette vil gerne via regnskabet se, om det kan betale sig for hende at ansætte en kosmetolog. Så det vil vi gerne undersøge. Annette har i forbindelse med regnskabsudarbejdelsen for 8 år udskrevet den viste saldobalance. Vi vil gerne vise, hvordan man laver en artsopdelt resultatopgørelse for år 8 med tilhørende noter. Så vi starter med at lave en streg herinde i saldobalancen for at vise, at det øverste hører til resultatopgørelsen, og det nederste hører til balancen. Ja. For at lave resultatopgørelsen starter vi med at finde nettoomsætningen. For at finde nettoomsætningen går vi ind i saldobalancen, hvor vi tager de ting, vi skal bruge, og så går vi ind og laver en note. For at finde nettoomsætningen ser man indtægter fra frisørarbejde, som er 3.825, plus indtægter fra kosmetologarbejde, som er 260, plus salg af diverse hårprodukter, som er 525, plus salg af hudplejeprodukter, som er 130. Og det giver så nettoomsætning, som er 4.740. Det næste vi gør er så at finde vareforbruget. Og så sætter vi 4.740 ind i resultatopgørelsen. Det næste vi gør er at finde vareforbruget, og det gør vi ved at gå ind i saldobalancen og tage de ting vi skal bruge. Så går vi ind i noter, så ser vi så forbrug af hårprodukter, som er 450, plus forbrug af hudplejeprodukter, som er 120, og det giver i alt 570, som vi så sætter ind i resultatopgørelsen. For at finde bruttofortjenelsen ser du nettoomsætningen minus vareforbruget, som så giver 4.170, som er bruttofortjenesten. Ja, og så vil vi godt finde andre eksterne omkostninger, som vi finder inde i saldobalancen, og det laver vi så også en note af. Og så siger vi salgsfremmende omkostninger, som er 175, plus lokaleomkostningerne, som er 305, plus bilers driftsomkostninger, som er 70, plus øvrige omkostninger, som er 385, som i alt giver 935, som vi så sætter ind i resultatopgørelsen. Så vil vi godt finde personaleomkostningerne, som vi også tager fra saldobalancen. Ja, og det laver vi også en note af. Og så siger vi personaleomkostningerne frisør, som er 1.710, plus personaleomkostninger kosmetolog, som er 285, og det plusser vi, som i alt giver 1.995, som vi også sætter ind i resultatopgørelsen. For at finde indtjeningsbidraget ser vi så bruttofortjenesten minus andre eksterne omkostninger minus personaleomkostninger, som så giver 1.240, som så er indtjeningsbidrag. Ja, det næste vi finder er afskrivningerne. Vi går ind i saldobalancen og tager de ting vi skal bruge og går ind og laver en note. For at finde afskrivningerne ser man afskrivning på biler, som er 50, plus afskrivning på driftmaterialer og inventar, som er 140, men plusser dem, og det giver 195. Det sætter vi så ind i resultatopgørelsen. For at finde resultat af primær drift, så siger vi indtjeningsbidraget minus afskrivninger, som så giver 1.045, som er resultat af primær drift. Så vil vi godt finde finansielle indtægter, som vi tager fra saldobalancen, som er renteindtægter, som er på 15. Det sætter vi så ind her. Og så vil vi godt finde finansielle omkostninger, som vi også tager fra saldobalancen, som er renteomkostningerne, som der er her. Og det sætter vi så ind i resultatopgørelsen. Og så for at finde årets resultat, så siger vi resultat af primær drift plus finansielle omkostninger plus finansielle indtægter minus finansielle omkostninger, som så giver årets resultat, som er 1.075. 45 mener jeg. Og så vil vi godt vise jer, hvordan man opstiller en balance. Og vi vil godt starte med at finde aktiver. Og så vil vi godt starte med at finde biler, som vi laver en note for. Her. Og der starter vi med at tage kostprisen, som er 350, minus akkumulerede afskrivninger på biler, som er 75, som så giver den bogførte værdi, som er 275. Og det sætter vi så ind her. Så vil vi godt finde driftmateriel og inventar,
som vi også laver en note på her. Som vi starter med at finde kostprisen, som er 870, og vi så minuser med akkumulerede afskrivninger, som er 310, som så giver den bogførte værdi, som er 560, og det sætter vi så ind her. Og så plusser vi så biler plus driftsmateriel og inventar, som giver 835. Det næste, vi gerne vil finde, er omsætningsaktiverne. Det gør vi ved at gå ind i saldobalancen og finde varelager, som er 375, og de sætter vi så ind i balancen. Vi vil gerne finde tilgodehavende for salg, går igen ind i saldobalancen, og det er så 75, og sætter ind i balancen. Det næste, vi vil finde, er periodeafgrænsningsposterne. Det går vi også ind i saldobalancen og finder, og det er 15, og det sætter vi så ind i balancen. Det sidste, vi finder, er likvide beholdninger. Så går vi ind i centerbalancen, finder likvide beholdninger, som er kassen, og bankingsstående, som vi så sætter ind i balancen, plusser dem, og plusser alle de her ting, og så giver det i alt 910. Og så til sidst, for at finde aktiver i alt, så siger vi, det her 835 plus 910, som så i alt giver 1745. Ja. Og så vil vi godt finde passiver, og det gør vi ved at starte med at finde egenkapitalen. Går vi i noter for at finde, og så starter vi med at tage saldo primo, som er 675, som vi har fundet fra bogen af, og det minuser vi med årets privatforbrug, som er 420, som vi også har fundet fra bogen af, og det giver så 255. Så tager vi årets resultat, som vi så har fundet fra resultatafgørelsen her, som er 1045, og så siger vi så, for at finde saldo ultimo, tager vi 255 plus 1045, og det giver så 1030, og det sætter vi så ind på egenkapitalen. Og så har vi gældsforpligtelser og langfristede lån, men der er ikke noget langfristede lån. Og så har vi kortfristede gældsforpligtelser, hvor vi så har kreditinstitutter, men der er heller ingen kreditinstitutter. Det næste, vi finder, er leverandør af varer og tjenesteydelser. Så går vi ind i saldobalancen, og det er så 115, og det sætter vi så ind i balancen. Vi vil også gerne finde anden gæld, som er inde i saldobalancen. Den er på 330, og det sætter vi så ind. Og så plusser vi dem, og får 445, som så er gældsforpligtelser. For at finde passiver i alt, ser vi egenkapitalen plus gældsforpligtelser, som i alt giver passiver i alt. Og som I kan se, går balancen op. Ja, og hvis vi går ind på resultatafgørelsen, så kan vi jo så se, at det giver overskud, så det vil sige, at det kan godt betale sig for hende at få en kosmetolog.